Hej! Normalt vil jeg optage det her i GTA, men det kan jeg ikke lige nu, så det bliver CS. Hej, jeg vil bare sige, I må have et rigtig godt nytår. Jeg vil først og fremmest sige, at jeg har ikke uploadet så meget i år. Det kan jeg godt se, det kan jeg godt selv se. Så hvis I har ventet naivt på, at jeg kommer til at uploade noget. Sorry, for jeg ikke har gjort det i år. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det. Det er min skyld. Så mit anden ting, det er, jeg tror, at jeg begynder at stoppe med at lave tegne-thumbnails, fordi at det tager rigtig lang tid at lave det. Jeg har også overvejet at gøre noget andet på min kanal. Jeg har overvejet at lave det til en engelsk kanal. Men jeg tror, det er en bedre idé, at jeg laver en ny kanal til engelsk, fordi why not? Og den sidste ting, jeg vil sige, det er, i den her video, ikke? Der er ingen, der kommer til skade. Jeg synes, det er sjovt at se tilbage på allerede, selvom det skete for ikke så lang tid siden. Men der er ingen, der kom til skade. Heldigvis så var fyrværkeriet bag noget hegn, så hegnet tog meget af det. Utroligt, der kom så meget over hegnet første omgang. Og så havde vi også briller på, de fleste. Så det her er bare hurtig info. I skal be safe, husk brillerne, og alt det der når I er ude nytår. Jeg ved godt, det her kommer til at blive uploadet efter I gjort det med alt fyrværkeriet, men ja. Husk have briller på. Det er meget vigtigt. Husk have briller på. Fordi det her kan ske, at den blev nede i jorden. Nå, vil du gerne se resten af videoen, her? Vil du gerne se resten af videoen? Ja, du må få resten af videoen. Holy